inspirerende eksempel er Øens Madhus på Aarhus Ø. En socioøkonomisk café, som er en del af Generationernes Hus, hvor børn, familier og seniorer og mennesker med handicap deler samme rum. Hos Øens Madhus er medarbejdere med kognitive eller udviklingsmæssige udfordringer værdsatte kolleger, der skaber et varmt og inkluderende miljø. Caféen drives af FO Aarhus, en NGO med base i Aarhus, der uddanner og ansætter medarbejdere med særlige behov til roller, der spænder fra kokke og tjenere til pedeller. I samarbejde med Aarhus Kommune identificerer caféen potentielle kandidater, uddanner dem og integrerer dem i arbejdsstyrken. Jeg synes, jeg er på en arbejdsplads, der giver rigtig meget mening for mig som menneske, at man er en del af et godt fællesskab, hvor vi har mange forskellige mennesker. Folk er gode til at støtte dem i det, så de har et ejerskab i den opgave, som de bliver stillet. Selvfølgelig skal man tage sig af dem, og de har brug for særlig støtte i løbet af dagen, men i og med, at vi jo har inkluderet dem, og de har været her i længere tid, giver virkelig en helt særlig karakter til vores arbejdsgruppe. Altså vitterligt, stedet vil ikke være det samme uden dem. Overhovedet ikke. Det er et dejligt job, jeg har fået, og så arbejder jeg hernede på Øens Madhus, og jeg snitter og hakker grøntsager. Jeg er mega glad for at arbejde her. Jeg er sådan en god stemning og har plads til, at jeg både serverer og står i kassen og sælger brød og kage og fylder op, væsker op. Det var et rigtig godt sted at være. I december 2022 modtog Øens Madhus Handicapprisen. En pris, som uddeles af Aarhus Kommune for fremragende arbejde med inklusion. Vi vandt den, fordi vi er dygtige til at rumme mangfoldigheden her i Øens Madhus. Så vi har mange forskellige ansatte. Vi har jo dem her i Flex og Skåne, men ved siden af det har vi også nogen fra Kriminalforsorgen. De Generationernes Hus afspejler meget godt, hvad ordet siger. Der er mange generationer her, og der er mange forskellige typer mennesker her, og vi kan ligesom rumme alle de typer mennesker, der er, eller der bor i huset. Vi er et ret stort sådan, samlingspunkt. Så har vi jo fællesspisning for dem en gang i måneden, hvor man kan komme, og dem man måske ikke lige støder på gangene til daglig. Dem kan man... Caféen viser andre lokale virksomheder, hvad der er muligt, når inklusion bliver en del af den daglige drift. Inkluderende virksomheder som Øens Madhus viser altså, at mangfoldighed styrker resultaterne. Det giver større jobtilfredshed, stærkere kundeloyalitet og bedre service for alle.